Hej folkens, og velkommen til en challenge. Sammen med ham her. Hej. Ja, i dag der vil vi gerne lave en challenge, der handler om at... Hvad? Kig ud der. Det handler om at bælge en cola først. Altså, hvis I ikke forstår bælge, så drik en cola først. Hurtigst. Ja, hurtigst. Sådan der. Sådan der, mand. Så lad os bare komme i gang. Okay, står vi op og Så drikker. ryster alligevel. Okay, bare ryst hinandens. Nej, det er den. Hvordan den der? Sådan. Nå. Jeg vil ikke engang åbne den. Hold lige kæft. Okay, fuck det. 3, 2, 1, nu. Min mave. Kæft, den er kold. Det bliver lort til det her. Jeg kan ikke løse. Det er pisse, hvis han er så kold. Min mave. Det har jeg sgu aldrig gjort. Nej. Okay. Hvor meget har du tilbage? Du skal ikke stå for dårligt, vel? Nej. Gå væk, vi er i gang med video, mor. Jeg kan ikke sådan. Pause. Fuck min mave. Okay, vi tager en lille hurtig pause. Du er noget længere end mig. Yes. Yes. Okay, kom on. Luftbøvs. Det er skidt mig sodavand. Sådan går det, når man drikker meget cola på en Ja, gang. nu har min mave det godt. Igen, efter de der bøvser der. Oh my god. Kom mand, videoen er ved at blive fucking kedelig, når du bare står der og grim. Og så vanligt. Fuck dig. No. Eller jeg gør det ikke. Nej, jeg tror bare lige, vi bytter. Nej. Kom så. Snyder. Klar, 3 sekunder. Ja. Stop dog, man. Hvad så? Jeg har holdt ud længere end dig. Det lugter kage. Jeg skal kage. Upsi. Sig ja. Sådan vælger man en cola. Fuck dig, det hund. Ja, her har vi vores goddamn vinder. Ja! Okay, hvem vinder? Jeg. Vi Ja, vandt! også! Woo! Nej. Du vandt, så du skal lige gå op og sige et par ord. Det skulle vi aldrig have gjort. Myrtning! Og så lige den her. Bliv sådan. Ja, din hund. Nå, det var det for den her video. Ses en anden gang.